dag vil jeg gerne lege med de her Distress Ink og noget vand. Lad os se. Så vi skal prøve at lege med noget vandfarve. Det er sådan nogle små kort, jeg ofte laver, fordi de er rigtig gode sådan lige at skrive en lille hilsen i til en oplæg til som en lille gavemærke eller hvad man nu vil, ikke også? De er super sjove. Og lige i det her tilfælde leger jeg med nogle sommerfugle. Og det er sådan en vandfarveteknik, som man kalder distress eller resist embossing. Jeg embosser simpelthen en baggrundsmønster ned i papiret, og så når jeg kommer farve på, så træder det ligesom frem mønstret. Det kan være som i det her tilfælde de her sommerfugle. Eller vi skal også prøve at lege med sådan et gammelt tekststempel, jeg har. Men jeg fortæller jer lige, hvad vi skal bruge her til at starte på. For det første skal vi jo bruge nogle distress farver. Det er de her, det er vandfarve. Og det der er så spændende ved dem, det er, at dem kan man blive ved med at flytte lidt rundt på og arbejde med. Også selvom det har været tørt, så kan man godt ligesom gør det godt igen, og så arbejde videre med det. Jeg har valgt 2x2 farver. Vi laver 2 kort. Et, der er lilla, sådan i anledningen både påklædningen og neglelakken. Og så tager vi en blå, som er sådan en standardblå også. Og som sagt, så det har jeg 2 stempler her, så vi skal lege med. Det er sådan nogle, de er ret nye, så det er derfor, jeg har valgt dem, så de folk kan få fat i dem. Det ikke er noget, man ikke kan få fat i. Det her, det er sådan nogle Dixiecraft-stempler. Det er nogle sommerfugle, sådan, der flyver op fra bunden og ned. Og så er der en lidt større sommerfugle her. Der er faktisk 2 i det sæt her. Og så er der 2 dives med os. Der ene kommer vi ikke til at bruge. I hvert fald jeg gør ikke, men det kan man godt, hvis man vil. Så kan man bruge den til at skære dem ud. Men det er dem, vi skal bruge. Så skal man bruge noget embossingpulver. Det er bare sådan noget fin hvid embossingpulver. Jeg har det fyldt over i sådan en bøt her. Sådan at jeg har det nemt, og jeg ikke drysser det ud over det hele. Så ligger det her med en ske i. Så skal vi have fat i noget blæk. Noget embossingblæk eller bare noget til at holde på farven, og så den her lille dust body her. Som sagt, så har jeg også et andet baggrundsstempel, vi kan prøve at bruge. Så bruger jeg meget de her Nuvo drops. Dem er jeg rigtig glad for at få sådan nogle små. Dem kan man rigtig få til. Her er den gule, jeg har brugt på de her fine kort. Der vil I se, der er sådan nogle fine gule dråber. Så er der også den lyserøde på det her, og der er en klar, som man kan bruge på alle dem, hvor man ikke har nogen farver, der passer til. Så er der sådan en grå ting her, den tager også lidt farve efter. Oyster Gray står der. Den tager lidt farve efter baggrunden også, så den er rigtig god, og en meget, meget sart lyseblå, som vi kan bruge til det der. Så dem sætter jeg også lige til side, så finder vi dem frem bagefter. Så skal vi bruge noget, skal se her, noget karton. Der er noget farve i karton, noget vand, akvarelpapir, og så er der et par basekort. Der tager jeg de her Nitas, der er sådan nogle fine 10x10 eller 4x4 tommer kort. Kortene her er som sagt 4x4 tommer. Så har jeg skåret noget pyntekarton eller baggrundskarton. Den er knap 4 tommer. Der er en blå en også, den kan vi lige skære sammen her, så vi kan se, hvad det er, jeg gør. Jeg går ud til 4 tommer her, og så bakker jeg lige en omgang ned til den næste slat eller streg, og så skærer jeg. Og det samme gør jeg på den anden led. Ned til de 4 tommer og bakker en tak. Sådan. Har jeg 2 stykker pinde. Akvarelpapir
Der har jeg så gjort en tak længere tilbage, så den er på 3¼, altså 4 og 2 takker baglæns. Alt efter hvad man gør. Sådan der. Så der er 2 stykker akvarelpapir og 2 stykker pyntepapir. Så har jeg noget vellum, som jeg skal bruge til at lave de her gennemsigtige sommerfugle. Så det gør vi sådan her. Så har jeg mit arbejds sådan en craft sheet her, så man kan arbejde lidt uden at få vand ud over det hele. Og jeg har min varmepistol. Og det er den, der larmer desværre, så I må bære lidt over med det, sådan at hvis må I spole lidt i det, så I bedre kan holde det ud. Nu vil jeg tage min stol, og så går vi i gang. Det første, jeg skal have gjort, det er at have stemplet på mit akvarelpapir og min velum. Så jeg tager min baggrundstempler og min versamark, som faktisk bare er en klisterblæk, eller hvad man nu skal sige. Det er egentlig vandmærker, kan man lave med det. Hvis man for eksempel tager sådan et stykke papir, og man stempler på det, så bliver det mørkere der, hvor det er. Så man ligesom har et vandmærke i ens stempel, eller man kan lave tone-i-tone-stempling med den her versamark. Men den klistrer også rigtig godt, så derfor er det rigtig godt at bruge det til de her embossingpulver. Så... Og den klister rigtig længe, så man behøver ikke at skynde sig voldsomt. Jeg tager lige låget af det her, så man bedre kan se, hvad det er, jeg laver. Så og finder min ske frem her. Så for at undgå, at der er alt for meget, der hænger udenfor, så tager man lige sådan en lille puderpose her. Og tørrer den lidt med det, så man er det statisk elektriske, ligesom af kartonet her, og man kan bedre arbejde med det. Så hænger embossingpulveret kun der, hvor man stempler. Og jeg vælger lige at tage mine sommerfugle her. Og så stempler jeg dem. Her. Nu er det rigtig svært at se, hvor man har stemplet, så det er bedst, hvis man lige giver den en gang pulver her. Sådan. Så kan man bedre se, hvor sommerfuglen er, og man kan stemple igen. Sådan. Uden at komme til at stemple oven på hinanden. Sådan. Sådan er det. Så sidder de der. Den kender vi så. Det andet stempel her, der vælger jeg en anden taktik. Der lægger jeg ligesom stemplet her på bordet. Og så kommer jeg blæk på her. Sådan. Så jeg er sikker på, at der er blæk. Så tager jeg mit karton. Og ligger så nogenlunde midt i der. Og så kører jeg bare lige med mine hænder ovenpå her. Og så er der ligesom, og så kommer jeg embossingpulver på her. Så jeg ligesom får lavet sådan et bånd over her. Det tror jeg bliver meget sødt. Det prøver vi i hvert fald. Sådan. Så kan I se, der er lidt for meget heroppe i kanten. Så må jeg lige have fat i en, det vil jeg ikke have med. Kan man lige tage pulveret væk. Og så er det nok. Det var de to der. Så skal jeg have lavet min sommerfugle. Der tager jeg mit velum her. Og min sommerfugle. Stempler den der. Og jeg vil
tager min sommerfugl igen her. Og stempler der. Så kommer jeg embossingpulver på. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke kommer til sådan. Nu gør det ikke så meget, at det hænger lidt fast udenover dem her, fordi som sagt, så klipper jeg dem ud bagefter. Så lukker jeg for den her, så det ikke kommer et sted. Og det samme med begge med blækken. Og jeg tager mine stempler væk også. Dem skal jeg ikke bruge mere. Så skal jeg have det her varmet. Og som sagt, så har jeg min varmepistol her. Denne her, den larmer frygteligt, men den er rigtig, rigtig god. Der findes også en anden type. Den er her. Den er også fin. Den tager bare frygtelig lang tid, fordi den varmer ikke så meget. Men den kan man bruge til at tørre med. Den er bedst til at tørre med, hvorimod de her lidt kraftige varmepistoler, de er rigtig gode til at smelte med. Så nu tænder jeg den, og så varmer jeg den lidt op, før jeg lægger den på papiret og giver mig til at varme. Så I må lige skrue lidt ned, eller vælge at spole frem, til jeg er færdig med det her. Så er de færdige. I kan se, at de er meget fine blanke, dem her. Sådan. Jeg vælger at klippe dem ud. Man kan godt tage dejen på dem, men så ligger dejen lige helt i kanten. Helt ude i kanten af. Og jeg vil godt have et lille stykke imellem, så jeg har på forhånd klippet nogen, kan I se. Og de ligger sådan lige en lille smule udenfor. Det synes jeg er pænest. Men jeg tager simpelthen bare min saks, og så klipper jeg rundt om. Så det behøver I ikke at sidde og se på, at jeg gør. Så jeg har klippet et par stykker i forvejen her. Så man skal passe på med det velommer, når man varmer på det. Helst skal man få fat i noget, der er lidt kraftigt. Og så skal man varmepistolen være meget varm. Og det skal gå hurtigt, så man ikke brænder selve velommen af, ikke også? Så det er fint med det. Nu tager jeg mit vandfaste underlag her. Og så tager jeg min rejsær her. Og så håber jeg, at den stiller skarpt. Det kan være. Jeg finder mit vand frem også. Jeg har vand på flere måder. Jeg har et skyllekar her, og jeg har noget på spray. Og jeg har den her, hvor alle penslerne står i.
Altså, hvilke nogle pensler, det er sådan en smagsag. Den her, den er god til lige at give den varme, og den her, den er god til at styre farverne. Så findes der også sådan nogle vandpensler her, hvor der er vand indbygget. De er også super gode. Bortset fra, den her, den er meget blå, så den skal man ikke bruge med til lysfarver i hvert fald. Så er der også sådan en her for Søsterne Green, den kan også fint bruges. Og så er det den her lidt sjove spray ting. Den bruger jeg til sidst, sådan til at lave lidt vanddrupper på, så man får lidt at arbejde med. Men lad os kigge på den. Jeg prøver at zoome lidt ind, så kan man måske bedre se, hvad vi laver her. Sådan. Det første jeg gør, det er at vælge hvad for nogle farver selvfølgelig jeg gerne vil have. Sommerfuglen, dem synes jeg de skal være lilla, så der tager vi de her to lilla farver her. Og så laver jeg lige sådan en, der skal ikke bruges ret meget, så jeg gør bare lige sådan en slat derpå. Og så tager jeg min spray med vand i, holder lige her, fordi så sprayer det ud over det hele, og så får man det hele lilla, og det vil man ikke. Man gør lige sådan der, og så lægger man farverne sådan her, så de er klar til at bruge. Jo mere vand de kommer i, jo lysere bliver farven. Det første jeg gør på det her stykke papir, for at det ikke sådan bare skal suge al farven sådan med det samme, jeg overhovedet rører ved det, så tager jeg vand på den store pensel her, og lægger nogle strøg på her, og det er så der, hvor vandet det bevæger sig. Når jeg nu lægger farve på, tager jeg den lille her, hvilken som helst pensel, det kommer så ikke så nøje. Og så lægger jeg noget farve på, så vil du se, at de bevæger sig lige præcis der, hvor jeg har lagt mit vand. Sådan. Så tager jeg ned den anden farve hernede. Og så blender jeg lidt den anden nedefra og op her, og herfra og ned. Så er jeg sådan set tilfreds med det, og så lader jeg det lige ligge sådan her. Det var den første. Det er simpelthen ikke så farligt det her, og der er mange, der synes, at det er svært det her med akvarel, men det synes jeg ikke. Man skal prøve at lade være med at styre det for meget. Det hele det afhænger lidt af de der, bare kom noget vand på først, som nok skal kontrollere det. Så tager vi de to blå her. Der har jeg taget den, der hedder Faded Jeans, og en, der hedder Broken China. Og når jeg nu er færdig med videoen, eller her nu videoen, så lægger jeg nede i beskrivelsen, hernede i bunden, der lægger jeg link til alle de materialer, jeg sådan lige kan finde. Ellers så bruger I, hvad I har. Så det er godt. Men jeg tager lige de to her. Altså Broken China, den er ret lys. Så den tager vi der. Og så er der en mørk Faded Jeans her. Og jeg laver det samme nummer igen. Jeg holder lige hånden her. Erfaringen siger mig, at det sprayer ud over det hele, hvis jeg ikke lige holder hånden her. Og så kan jeg ikke styre, hvad det er, jeg gerne vil her. Sådan. Og jeg tager mit ark, tager min vand og forvasker det ligesom lidt, og så kan jeg tage farven her, så bliver det lille der væk, og jeg tager den lys først, og den kan jeg lægge herop, hvis det er så rigtigt det her det vender, det kan jeg så ikke lige se, jeg tror det er forkert, så vi lægger den lige der. Sådan. Det er ikke til at læse det her, men vi satser på, at det er sådan her, det må være. Og så lægger jeg den mørke her nede i bunden. Hov. Så er det klart. Og så skulle det egentlig have lov til at tørre. Det er egentlig bedst, hvis det er sådan lige tørre i lufttørre. Men det har vi jo ikke tid til at sidde her og vente på. Så kan man tage den
hvis man har sådan en her, og så lige så roligt forsøge at bruge den. Man skal passe på ikke at give den for meget, fordi man vil jo ikke smelte det hvide embossing igen. Fordi så kommer farven jo ind i der, hvor der er hvid, kan I se. Det er bedst, at det ikke er, hvad det hedder, at der ikke er farve i den hvide. Se, der er lige lidt på den der. Den kan man lige tage af, sådan. Okay. Så hvis jeg sådan med lang afstand, ikke den anden, den smelter det simpelthen for hurtigt. Og så kan jeg lige give den her over lidt. Sådan, og så giver jeg den her lidt igen. Jeg kan også tage min køkkenrulle lige her, og så lige tage noget af det her. Der er så meget hvid, eller bare vand derovre, så det behøver vi jo ikke. Jeg prøver lige herovre igen. Lige ved at passe det med, at det ikke smelter for meget. Så. Og det skal helst ikke bule for meget, jo. Så. Man kan godt tape det ned, så det kan man gøre med sådan noget masketape her, eller man kan tage noget washi tape, eller hvad man vil, sådan lige for at holde det nede. Nu tør jeg ikke give det mere, fordi så begynder pulveret snart at smelte. Så kan jeg tage lidt af her med den her køkkenrulle. Det der så er sjovt nu, det er at lave sådan lidt struktur i det her. Lige nu der er de meget sådan ens. Kan du se her, de er sådan vældig ensformigt. Sådan. Der er ikke sådan noget farve, udover farveskiftet i den. Og heller ikke med den anden her. Det er også sådan lidt flat, kan man sige. Så det jeg gør, det er, at jeg tager min pensel her. Det er sådan lidt sjov pensel, den her. Den har vi, den er også fra Søsteren Green. Jeg ved egentlig ikke, hvad den er til, men jeg bruger den sådan til splat. Så jeg tager den her med ren vand i. Kommer lidt vand på. Skal ikke så meget på. Og så dupper jeg sådan ligesom der, så der kommer nogle dråber på. Og det gør jeg også over på den anden. Så. Og så får de lige lov til at være der lige en lille bitte smule. Og så tager jeg mit køkkenrulle. Og dupper det af igen. Sådan, og den anden herovre også. Så kommer der ligesom sådan nogle huller og dråber i den. Jeg ved ikke, man kan se den, men den bliver lidt, der bliver lidt mere sådan liv i den. Fordi man bedre kan se hullerne, det samme gælder. Eller den her. Der bliver sådan nogle skjolder, der er en der og her. Og der bliver lidt dråber, sådan. Så kommer der lidt mere liv i sagerne. Så det er det. Nu kan jeg pakke den her væk. Og så kan vi give os til at montere vores vores kort. Så finder jeg lige to basekort her. Der var et, og her var en. Den ene skal jeg have en lilla på. Så jeg tager lige den her. Jeg tager sådan et dobbeltklæb her. Kommer bag på. Så. Det var væk med den, og så sætter jeg den på. Og vi har jo den der
lille slat at give af, så den kommer til at være der. Og så kan jeg godt lide kortene, at de vender sådan her, men det er jo et, sådan det kommer til at stå, sådan der. Så kommer det til at stå. Det kan man selv bestemme, hvordan man gerne vil have sin kort, om det de skal åbne den vej her, eller hvad det skal. Jeg kan godt lide, at det står op. Sådan der. Og tager jeg nogle limfiduser her. Nu ser den ikke helt tør, den her. Sådan. Tager sådan nogle skum, så den lige løfter sig en lille smule fra underlaget. Så det ligesom får en lille bitte smule fylde. Sådan. Og det samme gør jeg med den blå. Lægger lige nogle af dem her bagpå. Det er simpelthen en hver skrabfamilies meget rigtige, de her bagsider på limpuderne. Okay. Sådan, det var den blå. Så skal vi lige have den blå baggrund her på os. De her limpuder, de ligger simpelthen overalt, så det er næsten værre med de hvide, fordi dem... De er simpelthen så statisk elektriske, så de er næsten ikke til at få op hverken med det ene eller andet. Så. Sådan. Så lægger jeg den der. Bøjer og sætter min forside på sådan der. På de her sommerfugle, der har jeg sådan en gennemsigtig dims. Jeg har sådan nogle gennemsigtige, jeg ved ikke om man kan se dem her, men det er sådan nogle gennemsigtige limdimser. Jeg kan ikke huske, hvor jeg købte dem her, og jeg har kun lige præcis dem her tilbage, så... Men hvis man ikke har dem, så kan man lime sommerfuglene på med glossy accent. Det kan man heller ikke se. Så. Men jeg limer bare den her på sådan der. Og jeg har også en her, hvor den er på. Den er ikke særlig effektiv, den der. Den har jeg ligesom slidt op. Så vi får en ny her. Til den blå. Sådan. Så skal der en lille hilsen på. Det kan man jo stemple eller hvad man vil. Jeg har sådan nogle, jeg har bandet. Nu skal jeg prøve at finde dem herovre. De er her. Det er sådan nogle små nogle, jeg har printet, og så har jeg hakket dem ud med en med punch. Så der er rigtig mange forskellige her. Tillykke med sølvbrylluppet der. Så kan man jo skrive, hvad man vil. Ja, velkommen til verden. Ja, eller hvad man nu får lyst til. Nu er det jo ikke et babykort, det her. Så velkommen til verden. Det er måske ikke lige så... Jeg ved ikke, om jeg har en hilsen ting et eller andet sted. Jeg har også nogen, der er endnu mindre. Ja, sådan der. Og sådan en her. Der er mange muligheder for det her. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg da virkelig ikke har en, der kan du. Der var en hjertelig hilsen der i hvert fald. Hjertelig tillykke, den passer fint der. Det er brudepar det hele her. Dem laver jeg for lidt af åbenbart. Det er dem jeg har til Aarhus.
Og så de andre, de er cremefarvet. Det kan jeg næsten heller ikke have, jo. Det skal der jo ikke på. Til konfirmanden, det skal det nok heller ikke være. Ja, det skulle jeg måske lige have forberedt mig lidt her, hva'? Fundet nogen, der dur. Der er kun bryllupper her. Det kan også være ligegyldigt. Så tager vi den der. Vi kan tage sådan en her. Hip hip hurra, kan der stå på den der. Der var også den der, der var måske meget sjovere. Kærlighelsen, kan der stå der. Sådan. Og der tager jeg jo også bare lige sådan en limdims eller to. Sådan der. Sådan. Og den her får vi også lige et par limdimser her. Skumpuder. Det der med, at de er sort, det er fuldstændig ligegyldigt. Det er fordi, det er nogen, jeg har fået dem her til et eller andet arrangement. Sådan. Så synes jeg, vi har to søde kort, som man kan bruge til, til at komme med påskeægget, eller hvad man nu har her til påske. Så rigtig god fornøjelse. Og husk, der er link til det hele hernede under. Og hvis I trykker på abonner, så kommer der en besked hver gang i... hver gang jeg laver en ny film. Og hvis man trykker på den her thumbs up, så kommer de her film højere op i ratingen, og det vil jeg da være rigtig glad for. Så er der lidt flere, der måske får øje på den. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt at lave dem, og jeg synes, det er dejligt, at der er så mange, der gider at kigge på. Så vi fortsætter lige nu. Kan I have en rigtig god påske her, og god fornøjelse. Hej hej.